Hej Vilas, hvorfor har du Hej. den trøje på? Det er en trøje, jeg fik af min svoger, som han havde vist nok fundet den i stor skrald. Men så havde han fundet en hel masse trøjer med print. Generelt så kan jeg ikke lide trøjer med print, eller t-shirts med print. Så hvis vi skal snakke om andre ting, du fortryder. Udover at jeg har taget, jeg var glad for den her, jeg valgte den her og så nogle andre også. Men så sagde min mor, efter jeg havde været sammen i selskab med hende i en time, så siger hun, du ligner en idiot i din trøje. Og så var nogle af mine venner, der spurgte, om jeg var blevet homoseksuel. Så siger hun, hvad har jeg gjort? Så siger de, det er din trøje. Men der er de der små tegn, som man udsender ved at have tøj på. Kontra ikke at have tøj på, så Nej, sender man jo ikke nogen tegn. det er nemlig rigtigt. Naturisme, follow in.